Jeg sidder her med 5 sunde og raske danske hvalpe, og det gør jeg, fordi at jeg gerne vil opfordre alle jer, der søger hundevalp derude, til at købe dansk. Nye tal viser faktisk, at over 40.000 hundevalpe de krydser de europæiske grænser om måneden, og det er en skræmmende udvikling. De valpe er typisk fra valpefabrikker. De har typisk gået under kummerlige kår. Nogle gange er de taget fra moren alt for tidligt. Ofte indfører de sygdomme her til Danmark, som ikke vi har i landet i forvejen. Så derfor, hjælp os med at dele budskabet. Tak fordi I så med. Og husk, hvis ikke der er nogen købere til de udenlandske valpe, er der heller ikke nogen valpefabrikker. Så hjælp.